Hej hornhinder, nu skal vi lege dirty gemmeleje. Dirty, godt nok så er det ikke dirty, fordi så betyder det, at I ikke kan se mig, når jeg gemmer mig. Men okay. Så har vi Armin med her i videoen. Han er også dirty, derfor har han fået lov specielt at komme med her. Så ham skal jeg også lige tage godt imod. Der er sådan en link i beskrivelsen, så I kan finde ham. Ja. Han skal finde mig. Jeg vil lige købe dig et nyt liv. Okay, Armin, som jeg har her stående ved siden af os, right behind us, vil gerne tælle, imens jeg gemmer mig. Jeg skal gemme mig nu. Tæl! Det var ikke dirty! Dirty, hvor skal jeg gemme mig? Nej, der er en tissemyre. Nu ved jeg ikke, hvad jeg kan. Nej, det har du ikke. Det passer ikke. Det er snyd, det der. Det gider jeg ikke. Stop det. Jeg gider ikke engang filme mere. Hornhinder, gå væk. Ikke dirty. Ikke dirty. Dirty.